Velkommen til den her uges aktier i vælten, hvor vi jo prøver at kigge på nogle af de danske aktier, som sådan nyhedsstrømsmæssigt eller kursmæssigt har været i vælten. Denne uge altså, har det egentlig ikke været så svært. Brødrene Hartmann er jo helt klart i nyhedsstrømvælten. Vi ser jo en 8-9 gange volumen, der bliver handlet, og vi skal nok komme ind på hvorfor. Men vi tager lige 10 sekunder, hvor vi kigger på disclaimeren. Jamen altså, det er selvfølgelig den her med, at Hartmann, at ejer Tornico Holding bagved, har ønsket om at deliste. Den 19. sendte de ud en ønske om delisting, og den 22. kom der jo så det her, altså til den her ekstraordinære generalforsamling, det her udførlige dokument, eller udførlige er det måske ikke, om det her. Så de ønsker simpelthen at afnotere, kan du sige, brødrene Hartmann. Og der skal cirka 90% af stemmerne, og det er så de stemmer, der møder op på generalforsamlingen. De har så givet et frivilligt tilbud om at købe aktier tilbage for 300. Problemet var jo lidt, at aktien handlede 301, da de kom med det her tilbud, så det er jo ikke nogen kæmpe præmie. Men det er ligesom nyheden, der har skabt den her spekulation ind i den her aktie, og folk begynder jo at spekulere i nogle mulige forskellige scenarier. Ude i, til højre side, eller man kan jo også se ejerandelen her, altså du ved, det er jo klart, at Tornico kom med 69%, jamen det er jo en betydelig ejerandel, men der er trods alt en spredt ejerkreds nede på nedenunder det her, men jeg tænkte, jeg vil overlade ordet til dig, Kasper og Rasmus, for at prøve at løbe nogle af de her scenarier igennem og snakke lidt omkring den her ejerkreds bagved, og nogle af de tanker, der er i aktien lige nu. Det skal jo siges, at aktien, mens vi optager det her, handler jo 338. Det vil sige jo en markant pris hen over det bud, som der er kommet med. Vil du starte, Rasmus? Ja, men der er selvfølgelig allerede gået noget, kan man sige, noget spekulation og noget forventning om, at man ikke kommer igennem med det her 300 kroners bud, og dermed også begynder markedet selvfølgelig at handle den op. Og jeg tænker, det er i forbindelse med også, at der er flere af de større aktionærer, der har været ude og sige, at de ikke... at de ikke vil være med på den her afnotering. Vi har set Handelsbanken, vi har set de her finske Aktia Group, som både er en bank og en asset manager, og så er der VN Capital Management også, og som jeg sådan lige kunne regne sammen, så hvis vi lægger de tre sammen, så er det sådan lidt over 8%. Så har vi også set Dansk Aktionærforeningen forsøge at samle sådan de lidt mindre aktionærer og beder dem om og tilkendegive, hvor mange aktier de har. Så man kan sige, det er vel sådan ud fra den betragtning og de skriverier, der har været, at aktierne er begyndt at køre lidt, eller hvad tænker du, Kasper? Ja, jeg er meget enig, og jeg kan jo sige, du nævnte den her aktie på slidet her, har vi jo faktisk ikke den med, som måske skyldes, at Refinitiv ikke er opdateret, men der er lidt forskellige snakker, og det er nok nogenlunde op til de her 8% alligevel, om de er med i forhold til de her APQ Capital Investment, så der er lidt usikkerhed omkring det, bare lige for nogen, der måske har set rundt det tal. Men altså, det er godt i den forbindelse. De har jo ikke været ude med en officiel statement om, at de vil det ene eller andet. De har videregivet deres holdning via pressen, kan man sige. Ikke? Så det er selvfølgelig også altid med det forbehold, at de kan ændre holdning, og at en journalist kan have opfattet det forkert og lignende. Ikke? Så bare lige for at den på plads også. Ja. Ja, ja. Men jo, altså, som nogle af de større, dem har de jo ikke været ude at tale med, virker det ikke som om, som sagt, med Handelsbanken har været lidt imod det her, lyder det til. Så de har jo ikke rigtig opbakning for de store, og har allerede der ret meget modvind i forhold til at få det her stemt igennem. Så det ser svært ud allerede nu at få over 90%, eller minimum 90%, baseret på, at de store, de ikke umiddelbart virker som, de er interesserede i det her. Og der kom jo faktisk også noget i går, som jeg kan vise her på et af vores slides. Vi har med en kommentar fra VN Capital, som er en investeringsrådgiver, til, ja, det er over et New York-baseret selskab, som er investeringsrådgiver til et af de større aktionærer i Hartmann. Og de var jo ret specifikt ved at sige, 300 kroner per aktie, det vil give en multiple på cirka 5 gange EBITDA. Vi kommer lidt tilbage til valuation senere på EBIT, men på EBITDA over de sidste 12 måneder. Og de har været presset af det her høje omkostningsniveau i forhold til både energi og det her papir. Råvarer, som de bruger i produktionen. Så de ser jo, at der har været en ekstraordinær, som har presset det ned nu, og det bliver det endda endnu bedre, fordi at de her priser falder, og det kommer vi også lidt tilbage til. Shareholders, altså investorerne, har været tålmodige gennem covid-19 og nogle forskellige ting i Ukraine. De har også
købt noget af Rusland, som, som begynder nu at være afhængig af, jeg husker ikke præcis, hvad det er med det. Men at investorerne burde blive belønnet, siger de her, og også baseret på, at andre selskaber lignende burde koste over 10 gange EV/EBITDA. Så der er ligesom noget, nogen der kommer ud nu at, som rådgiver de her store, som er ude og sige, det er for lavt, og ja, der er lidt røre også mellem de her forskellige aktionærer, som du også siger, at DAF var jo så ude nu her og samle en gruppe. Og Rasmus, det kan være, at du selv er med i den gruppe, det er måske lidt interessant at høre. Jeg har jo ikke selv aktien mere, jeg har haft den, men jeg har den ikke mere, så det er måske sjovt at høre dine holdninger til det. Ja, men det er da rigtigt, altså som man kunne se på disclaimeren indlændingsvis også, så er jeg aktionær, det har jeg været i ret mange år, så det er ikke fordi, jeg lige er kommet med nu her, og jeg ser da selvfølgelig også gerne, at jeg får en højere kurs, det er da klart nok. Kasper, jeg ved, at du har kigget lidt på noget valuation, men før vi lige tager den, så synes jeg faktisk, det kunne være lidt sjovt at kigge tilbage i tid, fordi det er jo faktisk ikke første gang, at de kommer med et bud på selskabet. Altså man kan sige, vi skal helt tilbage til 2011, der er Tornico ude første gang og flage. Der har din ejerandel, hvad hedder det, den 13. juli på 14%, og det er fordi, man køber nogen ud, der hedder EDJ-gruppen, som er en investor ned fra Esbjerg på det tidspunkt. Samme dag, så flager man lidt senere, der har man så også købt ATP's ejerandel, og ATP går så i nul, og de underliggende selskaber, som ATP kontrollerer. Så på det tidspunkt, der ejer man de her omkring 28,95%. Det er tilbage i juli måned. Så hen i november, så kommer man faktisk med et tilbud på 95 kroner per aktie. På det tidspunkt, der ejer man omkring 33%, så der har man ligget og samlet lidt flere aktier op formentlig i markedet. De her 95 kroner, det er en præmie på omkring 18-25% i forhold til før man var ude at flage sig som store aktionær, altså tilbage i juli samme år. Og det er sådan det, man holder det op i forhold til, fordi efter man var ude at flage, at man havde købt de her forskellige aktieposter, så steg aktien faktisk ganske pænt op først midt 80'erne, og så op til et niveau lige omkring, lige under kurs 100. Og det er jo også sjovt nok, at det kurs eller det tilbud, man gav dengang, var 95 kroner, og det må jo så have været lige omkring det niveau, som aktien faktisk lå og handlede på det tidspunkt. Og det, som jeg kan se det, så den meddelelse, man kommer med lidt senere samme år hen i december, er faktisk, at man har en uændret ejerandel. Det er meget, meget lidt, man har fået ind. Så der er altså på det tidspunkt heller ikke rigtig nogen, der har accepteret det her tilbud, netop også fordi det lå så tæt på. Og så sker der det et år senere, cirka, som jeg lige kunne se det, hen i 2012, der køber man faktisk MyInvest og Brødrene Hartmann Fondens aktier også, som faktisk modsatte sig det her tilbud i første omgang på de 95, der køber man deres aktier, og det er så i den forbindelse, man kommer op og ejer de her lige omkring, lige under 69% af aktierne. Men det er altså tilbage i 11-12 det her, så det er siden dengang, man har haft den her ejerandel. Men Kasper, du og jeg ved ikke, om vi bare lige skal fortsætte lidt også, fordi Molslinjen, hvad nu det hedder, Molslinjen bliver jo mange gange brugt som sådan en proxy, og du ved, lige for at få den, op, og måske hvad er forskellen her imellem. Ikke? Ultimo 2015, der melder på lejes ud, at de ønsker at afnotere den her, og de sidder på 80%, og dermed kan der simpelthen ikke mønstres, du ved, modstand nok på en generalforsamling, når vi siger 90%, så er det jo, at de dem, som møder op på generalforsamlingen. 2016, marts 2016, så får aktionærerne erhvervsankenævnet til at udskyde beslutningen. Men i august 2016, der bliver det faktisk afnoteringen tilladt. Og det er selve den her afnotering, det er den her del af afnoteringen, at man simpelthen ønsker ikke at være på en markedsplads. Det, der så bliver forskelligt her, måske fra den her sag, det er september 2016, så Lind Invest, som startede priskrigen op faktisk og fik sat gang i det her, de slår sig sammen med Polaris, så dermed sidder de lige pludselig over 90%. Det betyder, at de kan begynde at tvangsindløse aktierne. Det er ikke det, der er tilfældet her, det er jo det, der er vigtigt lige at slå fast i forbindelse med brødrene Hartmann. De går så ud og tilbyder kurs 60 på derværende tidspunkt, og aktien har allerede handlet over, så der kan vi godt sammenligne de her ting lidt. Medio, og så det er så det, som der bliver tvangsindløst til kurs 60. Medio 2019, så vinder aktionærerne ret, at det var en for billig pris. Kurs 106, så skulle være den rigtige pris, så var markant højere. Men fordi at den i mellemtiden er blevet unoteret, så skal man have en 30% discount. Og det er jo her, alle de griner og tænker bare retsløsheden i Danmark, og hvor fanden er den hen, ikke? Man først afnoterer man en tvangsag, og så får man en billigere pris, fordi den er unoteret. Ikke? Og for at sætte historien af, så 2021, så sælges den jo til
sælges målslinjen til EKT til cirka 8 gange højere pris, altså rygtet omkring 7,5 milliarder, hvor det var omkring en milliard, da man tog den af. Ikke? Så det er ligesom historiefortælling. Det, der er vigtigt at sige her, det er, at der er jo to dele i det her. Der er en afnoteringsønske, altså at pille den af en markedsplads, og så er der et frivilligt tilbud til kurs 300. Det, der skete dengang i målslinjen, og hvorfor vi diskuterer de her ting, det var jo, at to investorer slog sig sammen, nåede 90%, og kunne dermed bruge reglerne til at tvangsafnotere med den gennemsnitlige kurs, som dengang var 60. Og det er jo ikke det, der er tilfældet, og det er lige det, vi skal holde os for øje. Ikke? Så der er vi lidt igennem historietimerne, så kan vi bruge de der ting. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at kigge ind på nogle af scenarierne, du ved, som man ligesom kan stille op for. Hvad sker der her, og så efterfølgende måske lidt valuation. Er det rigtigt nok, at vi også synes, at den ser lidt billig ud? Det må du jo næsten gøre, Rasmus, når du nu ejer den. Jeg ved, du har kigget. Jamen jeg ved ikke, skal vi prøve at starte med det ene, jeg har hørt nogen. Der er nogen, der nævner, at det er sådan en strategisk salgsproces i gang, at du ved, at Tornikøj jo faktisk føler sig så presset, at de går ind og beder bestyrelsen om at så sige, så sætter vi en salgsproces i gang, hyrer nogle investeringsbanker, ikke? Og sætter en strategisk salgsproces i gang. Er der andre byder, der kan komme ind udefra og prøve at finde en rigtig pris? Hvad siger du egentlig til det scenarie, Rasmus, sådan vidende med din viden også? Du har haft lidt med M&A at gøre, og der er en stor aktionær i selskabet. Er det så en sandsynlig udgang på tingene, tror du? Altså, jeg tror umiddelbart, det er svært at se, at der skulle komme en ny byder ind, kan man sige, i forhold til det. Så skulle det være, fordi der var deep, deep value i den, og der var nogen, der så det, og der er nogen, der tænkte, ved du hvad, det vil vi godt give et bud på, og have en dialog med Tornico omkring. Men umiddelbart, så ser den lidt svær ud, når der allerede ligger en store aktionærer, som har et ønske om at afnotere den. Det er svært at se i hvert fald. Men altså, det er jo igen, det er jo det, the beauty med aktiemarkedet. Altså, man ved aldrig helt, hvad der kan ske i morgen, vel? Og det kan man jo ikke afvise, at der kan komme nogen, som godt vil give et bud. Jeg tænker, det mest sandsynlige kunne være i forhold til det der med, hvis Tornico har et meget stort ønske om at få gennemført det her, jamen det er så, at man bestiller en rapport fra et corporate finance hus, der går ind og laver den her uvildige, kan man sige, valuation, og så støtter sig op til den, og så kommer med et nyt bud på baggrund af sådan en værdiansættelse. Det tænker jeg, det er det mest sandsynlige, hvis man ikke kan komme igennem med det nu her, kan man sige, ikke? Jo. Og jeg er jo fuldstændig enig, du ved, og det der med sådan en strategisk salgsproces, der sættes i gang, jamen, det kan man sådan set godt gøre, men der skal jo også nogen, der skal begynde at se på selskabet, og det koster rigtig mange penge at begynde at se på et selskab. Og når man ved, at der er en stor aktionær, der egentlig ønsker det her selskab, og som næppe sælger, medmindre de fuldstændig, du ved, bliver voldbudt, så er der nok næppe mange, der vil sætte en større proces i gang og bruge nogle penge på det her. Altså, du ved, ikke at selskabet ikke kan sætte det i gang, men der skal jo også være nogen ude på den modsatte side, der begynder at kigge på selskabet i den her proces. Så jeg er også enig, at syns og skønt, men udpeges, jamen, det er en sandsynlighed. Hvad er din fornemmelse også, Kasper? Vi har også bud hæves for Tornico. Altså, du ved, at vi kommer nok lidt tilbage til valuation og så videre, er det her, og det er et frivilligt bud det her, altså, men hvis de ønsker det nu, hvad vurderer du sandsynligheden for, at de måske kommer ud med det, Kasper? Jeg ser ikke så stor sandsynlighed for, at du vil sige, at aktien er allerede stedet 10%, nu det handler den vel omkring 330, så de skal virkelig ud og presse den en del op, og der, fordi der er spekulation i, der gør det, eller der er nogen, altså de kommer til at blive højere, men hvad kommer det så til at byde? 350, 400? Altså, jeg synes, det er meget, meget svært at spå om det her, fordi Rasmus, du er altså inde på det i starten, ikke? Med den historie, de har haft. Og det er jo som om, okay, jamen, så faldt det vel bare til jorden, efter at de bød senest der på det. Der fik de nogle aktier, men de fik jo ikke afnoteret casen, og de virker lidt som om, at uden jeg kender det 100%, at de har lidt sådan, okay, fint, jamen, hvis ikke vi siger ja til 300, så er det bare ærgerligt. Men det er sindssygt svært at spørge, men så er sandsynligt, jeg kan ikke sætte procenter på, Michael. Nej, det er jo heller ikke det, vi gør her. Vi prøver at finde det med, altså vi prøver at sige der, hvor tingene måske er mest sandsynlige. Ikke? Jeg er sådan set lidt enig, fordi historien peger jo på, at de godt kan være afventende. Ikke? Og hvad er det, de ønsker her? De ønsker selvfølgelig på en eller anden måde hele selskabet, men det er jo ikke det største ønske. Det er jo fordi, at de ønsker at afnotere det her selskab, fordi de mener, at det er for omkostningsfyldt, og de bruger ikke finansmarkedet. Ikke? Forståeligt, de mindre aktier, ikke? Du ved, at vi ved jo, det altså,
kender jo nogenlunde prisen ved at være noteret. Folk har udtalt, det er mellem 2 og 6 millioner kroner, ikke? Og så er der selvfølgelig noget ledelseskapacitet, ikke? Men altså, i mindre aktier kan det betyde noget, men vi er altså med et selskab, når vi nu kommer til at se på indtjening her. Så det er jo ikke alt afgørende for Thor.dk, at det her det bliver et afnoteret selskab. Og derfor tror jeg også, at hvis jeg kigger lidt tilbage i historien, ikke, så tror jeg, at jeg giver dig ret, at budet muligvis ikke hæves, men at de har tålmodighed nok. Specielt jo fordi, at den nu er gået, kan du sige, jamen altså, der er gået lidt klondike i aktien, ikke, og hvor skal aktien hen, og hvornår er man tilfreds med at få noget ting, ikke? Så lad os prøve at se på, hvad vi måske har kaldt en neutral i et bull og et bear case. Afnoteringen stemmes ikke igennem. Rasmus eller Kasper, I kan svare begge to på det her, men jeg synes, det begynder at se svært ud med de meldinger, vi har fået ud fra, nogle af de ting, I har ligesom opsummeret her. Hvad siger I til det? Jeg mener, altså det er jo også det, når vi kigger på, hvor mange der, i hvert fald hvis vi kan tage det til trone, det de er ude og kommunikere til pressen, kan man sige, at de ikke vil være med på at stemme en afnotering igennem på generalforsamling. Når vi er oppe omkring de der 8, et eller andet, så skal der altså ikke mange aktionærer mere til, for at det ikke bliver til noget. Og det vil jo være det her, man kan sige, jeg tror ikke, den er fordelt, den resterende del er fordelt på så mange bittesmå aktionærer, som ikke, som ikke kommer ud af busken, hvis man kan sige det sådan. Altså, når sådan en som Handelsbanken sidder på 4,85 for eksempel, og de andre også på op i nærheden af 2% og sådan noget der, ikke? Så skal der jo ikke mange af dem til for at netop også tage med på generalforsamlingen og stemme imod, kan man sige. Ej. Kontra, hvis det var meget fragmenteret og meget spredt ejerkreds. Og det er jo vigtigt lige at slå fast, det er jo ikke budprisen eller sådan noget, vi diskuterer her. Det er jo sådan, generalforsamlingen, det er en afnotering, ikke? Og så har man tilbud om at kan sælge sin aktie ind. Og problemet med mange af dem, vi ser på den her liste, hvis man kan se dem herovre, det er jo asset managers, der har det liggende eventuelt i nogle investeringsforeninger. Og det kan man ikke gøre, det er sandsynligvis ikke kun med en unoteret aktie. Så de har faktisk, de skal lidt op af stolen, ikke? Enten så skal de acceptere de 300 og få den solgt nu, eller også så skal de sådan set på generalforsamlingen sørge for, at den ikke bliver afnoteret, sådan at de bliver tvunget solgt. Kan man ligesom sige, ikke? Så det ser jeg. Er du enig der, Kasper, at det ser svært ud, eller det mest sandsynlige sådan udfald her ud fra, du kan sige, procenterne, det er at afnoteringen nok ikke stemmer hjem lige nu. Ja, det synes jeg helt sikkert. Og det må sige, når hvis vi tager fat i bear-casen, altså at afnoteringen stemmes igennem, så er det klart, at dem, der begynder at købe nu og spekulere i, at der kan komme højere kurs, det er jo ikke godt, for så får de jo for det første de her unoterede aktier, som de nok ikke besidder med mange af dem, men de får også kun måske kurs 300, hvis de vil sælge til den kurs. Det er klart, det er en bear-case. Men jeg ved ikke, om vi skal hoppe videre til valuation, for den er måske lidt mere interessant. Jo, og grunden til, at vi siger neutral lidt, det er altså neutral på en afnotering, stemmes ikke igennem. Det virker som om, nu er det vi kæmper for. Men vi skal også bare huske, at der er en virkelighed ude på den anden side, så kører selskabet videre, så skal vi vurdere det, om det er billigt eller dyrt. Og derfor kan man ligesom sige, hvis det er nok der, vi ligger, og vi sætter ikke procenter på, men det er der noget, der tyder på, at det er scenariet, man som aktionær, hvis man køber i dag, står overfor. Ikke? Så lad os prøve at køre lidt på valuation. Ja, fordi der har jo også været lidt skriveri omkring det. Der er den finske Huhtamäki, som er inden for det samme. De der laver også det her emballage til æggebakker, men de har også en hel masse andet. Det er 10 gange så stort selskab som Brødrene Hartmann, både baseret på omsætning og også baseret på deres enterprise value. Men altså, starter vi med Brødrene Hartmann, sådan helt, der kan man jo måle den her EV på EBITDA, som jeg gjorde først med dem, der var ude i går og omtalt, men også på EBIT, som de selv guider på. Og det er ligesom det, vi har taget udgangspunkt i, ud for mid-range i deres 23 guidance. Det er ligesom det, vi kan forholde os til, så der er også nogen, der spekulerer i, måske de skulle opjustere, fordi at deres inputpriser er blevet lavere. Men igen, nu holder vi fast i de nuværende guidance, og der ligner det, at de handlede til omkring 7 gange deres EBIT. Og kigger vi i forhold til den her finske Huhtamäki, som jeg sagde, var noget større, jamen, så er det 13 gange på de 23 estimater på Refinitiv, og 11,9 gange på de 24 estimater fra Refinitiv, vi har trukket ud. Så det viser jo igen, det er lidt det, der som taler for, okay, 300 det er alt for lavt, vi skal måske op og handle, lad os sige,
10 gange eller en lignende, fordi der måske også vil være en likviditetsrabat i en case som Huhtamäki. Men det er jo det, som der bliver skrevet om og bliver spekuleret i, og særligt underbygger, kan man sige, at det, for, at det ikke er højt nok budet. Omvendt så har vi også set en anden case, som også er lidt sammenlignelig, som for eksempel Elopak, som har kun hældes til omkring de her 6-7 gange, så det ligner måske mere Hartmann som multipler. Så der vil jo være noget, der taler for imod, og Huhtamäki har nogle rigtig store kunder og er også et kvalitetsselskab, så der, ja, vi kan jo kigge lidt på marginerne og kigge lidt på, jamen, er det retfærdigt, at Huhtamäki hældes så meget dyrere end brødrene Hartmann? Det er det så måske egentlig ikke, fordi Huhtamäki er faktisk ser ud til at have faldende vækstrater her i 23, mens Hartmann vokser en lille smule. Marginerne ser også umiddelbart ud til at være bedre på bruttomargins niveau i brødrene Hartmann. Omvendt er EBIT-marginen lidt højere i Huhtamäki, så lidt gyngere karuseller på de her marginer, som selvfølgelig er væsentlige. Men ja, jeg forstår godt, der er nogen, der skriver om, at 300 er for lavt, hvis man bare sammenligner med Huhtamäki, fordi som der står her, og som vi har fundet tal for, så er multiplen på dem et stykke over. Og det er også det, som jeg var inde på før, de her VN Capital, de var inde og kommentere på her i en meddelelse i går. Det var så baseret på EBITDA over de sidste 12 måneder, men stadigvæk samme budskab om, at det er for lavt til den her kurs. Så jeg synes, det er interessant i hvert fald at kigge ind i det, men der vil også finde nogle andre peers lige nu, som handler sig tættere på Hartmann, som forsvarer måske lidt det niveau, de er på nu. Ja, og du ved, hvis vi skulle flytte det lidt uden for den her branche, så må jeg ligesom sige, at vi har lidt Nilfisk, som også handler omkring 10-11 stykker. Vi har noget, vi har Skov, som er sådan en industrigruppe, som handler det her. Så har vi så lige til SP Group, som er sådan en plastikproducent, som også har lidt til fødevareindustrien. Den handler så kun 8, ikke? Altså, så det er altid diskuteret. Men hvis jeg ligesom skal høre dig, Kasper, og dig bagefter, Rasmus, som jo er aktionær i den, så virker det som om, at det er et temmelig opportunistisk bud. Man kunne godt argumentere for en højere valuation, ikke? Ja, bestemt. Altså, folk havde ikke faldet ned over stolen over 400. Det mener jeg bestemt heller ikke. Nej. Og hvad siger du, Rasmus? Jamen, vi kommer jo også op fra nogen. Vi har været oppe at ramme en 500-600, og jeg ved så godt, at man siger, at der var spekuleret i en overtagelse og nogle forskellige ting, dengang den var derop. Omvendt har vi altså også været inde i en depressed periode her, hvor det virkelig har gjort ondt på deres vigtigste input, kan man sige, altså deres råvarer og deres energiomkostninger, som er jo en ret stor del af deres samlede omkostninger. Og det har jo virkelig været en periode, som vi ved, hvor der har været det her inflationære pres, og man kan sige, æggebakker er måske ikke sådan det mest forædlede produkt i verden, hvor du bare selv sætter en pris. Så den vej rundt, så har man måtte acceptere de priser, der er, og så har man sikkert selv måtte æde noget af kan man sige, de prisstigninger, der har været på råvaresiden og på energisiden. Men altså, jeg er også aktionær, og som jeg sagde, jeg er jo selvfølgelig bare interesseret i at få den bedste pris, kan man sige, så ja, men jeg synes jo, tallene her taler jo også ganske godt, altså Huhtamäki har altid været sådan en af de PS, man har brugt i forhold til brødrene Hartmann, og så kan man altid diskutere størrelsesforskellen og kvalitet og de ting, ikke? Men at den nærmest skal være på halvdelen, eller måske en 70-80% under, det ved jeg ikke helt, om man kan forsvare. Så. Nej, og du ved, og forsvare det i forhold til andre, altså du ved, der kan jo være noget. Og vi må jo sige, at Huhtamäki kan jo have de samme udfordringer med, at nu kigger vi på 23-tallene, ikke? Hvordan ser indtjeningen ud næste år? Hvor mange penge skal der investeres? Hvad sker der med energipriserne? Men med det samme gør sig jo også delvis gældende for Huhtamäki, at du ved, det skulle markedet også helst på en eller anden måde tage hensyn til den her lidt usikkerhed, der ligger i, at vi jo kigger på indeværende års resultater, som jo er sådan en lidt mere normalisering af resultaterne, og vi ved jo ikke, hvad udfordringer man står over for på energimarkedet. Så jeg synes også, at hvis vi sådan ligesom spreder det ud til de andre industriselskaber, ikke, i Danmark, jamen, så er EBIT på 7 gange. Det er absolut ikke en høj pris, så vi kan godt forstå de her ting. Men grunden til, at vi jo nok har sat den der den afnotering i neutral, eller det er i hvert fald sådan min fornemmelse, men vi kan jo give mig det samme, det er jo, at ting er en lille bitte smule billige nu. Der er en lille bitte smule usikkerhed i aktiemarkedet, og hvis det er jo, vi kan diskutere, om vi synes, det er det mest sandsynlige scenarie, men det er der noget, der peger på, så skal man jo bare vide, at derfra så er det jo en,
Det, derfra er det jo, skal den jo ud, og så skal den have lukket den her, kan du sige. Rabatten handler til bare ved at være noteret aktier. Det kan jo være svært nok, ikke? Ja, så det er bare at gøre opmærksom på, at det er jo, hvis man sådan rigtig spekulerer på den kortsigtede, så er det jo nogle af de her, at der sættes en strategisk salgsproces i gang. Det er, et bud, der hæves, ikke? Eller nogle syns og skønt, men der udpeges og finder en højere pris, ikke? Jamen det er jo sådan den kortsigtede mulighed for, at de her ting sker, ikke? Der er jo ingen garanti for, at nu synes folk, at den har været billig, fordi der er en budproces, og at når den så måske vender tilbage til et liv som en normal aktie, hvis der ikke sker andet end at afnotering bare ikke stemmes igennem, jamen så går det lidt i glemmebogen, og det er sværere at få lukket den her rabathul. Jeg ved ikke, om I er enige med mig der, at den ligger i neutralen sådan, eller at I tror, at en gang har man fået startet lidt op, at den er billig, så altså, du ved, bare den ikke bliver afnoteret, så skal den nok finde en bedre pris. Jeg tror, det er meget fint. Jeg tror ikke, vi kan trække så meget, eller hive så meget mere ud af den her. Jeg tænker lidt, vi må prøve at afvente og se, hvad det er, der kommer til at ske nu, og hvis det er noget, man har lyst til at diskutere videre og sådan nogle ting, så har vi et ganske glimrende forum inde på nders.dk, hvor der faktisk også ligger et indlæg fra en, ja, jeg tror, han skriver faktisk, at han er aktionær indledningsvis, så det skulle man selvfølgelig lige tage højde for, men det er ganske fint, og der er man meget velkommen til at diskutere nogle af de her ting videre, i hvert fald, hvis man har lyst til det.